Ja, det er mit første klip, første video. Hvad vil jeg sige? Velkommen til. Velkommen til. Gæt hvilken dag i dag i dag. Det er 1. juni, og det er min fucking fødselsdag. Så gutterne er kommet, eller jeg har købt smørbrød. Jeg købte 25, men nu er der måske 23. Det kan I sikkert på, hvordan det kan ske. Ej, er det lukken. Ej, så ja, tillykke med fødselsdagen. Jo, tak. Jeg ved, at i morgen, når jeg vågner, så laver den her. Skål, Ben. Ja. Tillykke. Det er den første positive ting, du har gjort i dag, kunne så prøv det der, er du ikke bange for, at de ser, at den lugter igennem det der kæft? Der var tre, så vil jeg have. Er der nogen, der skal med, nemlig? Er der nogen, der skal med smørbrød? Eller bare en sender, tak. Ja, ja, ja. Ja, så må du godt tage. Så er der smørbrød. Så er der brød smørbrød. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sit for party like it's your birthday. We gon' sit for party like it's your birthday. Vi er klar til deres fucking ølbowling her. Det er mig og Bengtsson mod Emil Bisse, Lucy og Fund dig som dommer, panelet ved toiletdøren. Rulle 1, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2. Det er mig. Og så bowl. Har du fortællet os? Ja, jeg har fortællet os. Har jeg fortællet os? Nu har du. Ja, yeah. Det er simpelthen så flot. Wow. Det er simpelthen godt derude. Ja, det er det, ikke? Yes. Okay, vi laver tasis på den nye, eller jeg ved ikke, hvor ny den er, grøn. Sunset. Skål. Skål. På grøntsat. Sunset hedder den. Hvor tykker du på den? Den smager ikke så meget. Jeg har også lavet lidt blanket. Den er overraskende fræk, synes jeg. Det er 7-10. Jeg siger bare top dollar. Vi sidder her ude, er I på altanen? Vi sidder her ude. Hygger I? Vil I smage en lille tår derude? Yep. Oh, er den ikke bare god? Kom og rulle. Kommer altid bare med rulle. Hvad er chancen for bunderen? 1-3. 3, 2, 2 1, 2. Det står shit, woohoo! Han kommer ud! Vi kommer til Distortion, vi har det fedt, vi har det nice. Vi er så over at høre MGP-musik. Nu skal jeg altså finde fadet. Ja. Vi har fået Dark & Normie. Smager røvhul. Hvad siger vi herovre? Røvhul. Røvsprække. Smager ind til. Smager ind til. Har vi en fed Distortion? Yes sir! Yeah. Fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han ønsker sig jo. For dejlig chokolade og kager til. Det bedste, bedste skal det bedste, og dem så kommer med, som kan. For dejlig chokolade og kager til. Små hurra, og så slikker med. Hurra. Hurra. Nej, vældig, nej, vi skal. Hurra. Vi skal have 22. Ej. Hurra. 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 Jeg aner ikke rigtig, hvem det er, vi hører. I'm
simpelthen bare ikke gøre. Jeg tror, det er Don Diego, bro. Det er Don Diego. Don til Diego. Vi står op, tager hjem, og så... Der gik strøm. Der er strøm, gik. Der kommer lige sidste. Yes, sir. Strøm gik. Den er 68. Vi har 2 minutter. Yes, sir. Vi er i gang igen. Sidste gang. Vi prøver en gang til. Vi prøver igen. Vi håber. 3 gang. Det er lykkens gang. Klokken var lige 11. Klokken den er 10:45. Vi skal op klokken 5 i morgen. Så lige får en lille nethapser. Fuck, du er en lille fitte flopper. Så er det godt, der er servietter jo. Der er rigtig nok. Big toe. Toe big. Ej, det ser sgu ikke for godt ud, mand. Det ser ikke for godt ud, men heldigvis den er ikke brækket eller noget. Han skal sgu stå med til på ferie. Så vi ses i morgen, når vi vågner. Opdel i morgen, når vi vågner. Nat, sov skønt. Oh!